Ja, vi skulle have noget til børn. Ja, det er det. Ja, der sidder man ikke lige i en station klar. Ja, det hører jeg. Hvad købte man sådan bare en rigtig Åsland eller så? Det hedder Karl Gerstrøm. Og for de, der skulle være så heldige ikke at vide, hvad det er for nu, så kan jeg sige, at jeg er formand for Dansk Sejlunion. Så noget ungdomssejlsport, det drives på mange forskellige måder rundt i verden. For 3 år siden var jeg til ISAF, den internationale sejlorganisations møde i Singapore. De er 5 brødre, og de har startet nogle sejlerskoler i Brasilien, hvor de med lavet statsstøtte og nogle sponsormidler får lavet nogle sejlerskoler med tryk på skole. Man rekrutterer børnene fra de laveste sociale kår, og så giver man dem en uddannelse, både sådan i de regulære skolefag, de får lært at regne og får lært noget engelsk, og så får de lært noget håndværk, bygge både og reparere både, får de lært at sejle lidt. De er typisk på skolerne i 5 år, og der skal man jo tænke på, at de børn, de hiver ind der, hvis ikke at de havner sådan et sted, ja, så bliver deres hverdag simpelthen en kamp om at få noget at spise. Så for dem er det ikke et spørgsmål om at komme ud og hygge sig lidt på vandet. Der er det simpelthen et spørgsmål om, at de kan leve og forsørge en familie bagefter. Sådan har vi det jo heldigvis ikke. Ungdomsvenlig sejlklub. Og med det, der vil vi gerne prøve at sætte lidt fokus på at lave noget mere struktureret ungdomsarbejde. Ikke elitært, men prøve at få klubberne til at gøre sig nogle tanker om, hvad vil vi egentlig med det her? Hvad er vores vision sådan over en årrække frem? Vi vil gerne tvinge dem til at lave et eget budget for ungdomsafdelingen, fordi mange gange så møder man jo i sejlklubber, specielt de sådan lidt ældre sejlklubber, ikke? At enhver ændring, selv til det bedre, er af det onde. Og ungdomsarbejde skal man i hvert fald ikke have, for det koster penge, og det kunne man sagtens bruge til noget andet. Så derfor er det meget godt, at man har sit eget budget, for så ved man nemlig, hvad det koster. Jeg vil sige, at vi over en periode jo har udnævnt en række klubber til ungdomsvenlige sejlklubber. I alt er der 35. Kolding Windsurfing Klub, ja, i den anden klub, rene windsurfing klub, der har fået, eller snart skal have det her flag. Vejle har det også, de fik det for deres samlede ungdomsafdeling, men vi delte det ligesom i 2, fordi de har jo en windsurfing afdeling, og de fik så et flag, og ude i jolleafdelingen, der fik de et andet. Men det er rigtig dejligt, at windsurfing-klubberne også er med her, ikke? Vi prøver jo at gøre lidt på windsurfing netop i år med at bruge nogle af tårnpengene på at lave nogle pakker med udstyr, som klubberne kan købe til fornuftigt. Men stoppe der, og så ønske tillykke, og så kan ungdomsmester jo få flaget og sætte op. Og du kan få det her og slå et søm i et passende sted. Tak. Tillykke med det. Tak. Den første windsurfer, som blev ansat i Dansk Sejlunion, og det var faktisk Rasmus, som gjorde os opmærksom på, at vi havde mulighed for at blive ungdomsvenlig sejlklub, hvis vi fik beskrevet og fik lavet politikker for de ting, som vi egentlig går og gør alligevel. Derfor er det også, at vi har en plads formiddag. Vi lige på 3 meter derude, i nordvesten. Så skal jeg. Men den der hver mand, Pust! Helt op, det er ikke nogen begravelse. rundstykker og kaffe og noget juice og noget ting og sager hen. I skal være velkommen til at lange til. Der er ikke nogen gammel dansk, for det er jo ungdomsorienteret det her, så Hvad med gæsterne? Skal de ikke først, eller? Ja, det er det. Nej, det er bare morgen efter det. Vi skal bare holde til. Der er lidt tvillingebrødre der, det går ikke. Der er nogen, der skal starte, ikke? Nu går vi i gang.
kunne gøre det, men det er jo mere end et års arbejde. Nej. Min bror er lige ude herude i Tejle. Jeg tror egentlig, at de fleste har det sjovt, når de er ude på vandet. Så ligger de og plasker rundt lidt en gang imellem og spiller rundt lidt. Det er sådan fedt for det.